Prøv lige at danse. Hvad synes du selv om din nye stil? Ja, nu har jeg set Paradise Hotel 20 gange. Jeg er sikker på 8 gange, det bliver min sæson. 2030. Gør det det? Hvad kalder du dig selv, siger du? Ja, der er nogen, der kalder mig gamle fløjter, ikke? Men selv, der kalder jeg så meget for knæleren. Hvad med den her lækre dulle, du har her lige her? Må lige prøve at se den i gang. Yes, ja tak, ja tak. De kalder mig spidse. Det gør de. Skarp. Det gør de. Skarp, men sløv. Det gør de. Hvordan går det med damerne? Ja, damerne, de er fremlet om mig. Ja, vi skal lige overstået retssagen, ikke? Det der med, at man skal have lov nu, det synes jeg er lidt et problem. Min store mentor og forbillede, Ole Vedel, har jo lært mig, at det er lige meget, om de snakker samme sprog, så længe hun kan lave frikadeller. Ja, så det du siger til mig, det er, at det gælder udelukkende om... Lev stærkt, gutterne! Lev stærkt, gutterne! Uanset hvor gammel det er, så det du siger til mig, det er, at jeg har faktisk ikke tid. du laver jeg skal simpelthen... på floor, jeg skal på floor, mand. Ja, on the floor. Og det siger jeg, at jeg arbejde, I work the floor. Morten benchband on the floor. Hertil. Det er kun for mig. Det er kun for mig. Det er kun for dig. Ja, Gør det. Har du glemt det? for helvede, den har aldrig set før. Nej, prøv lige på den ørering der på, ikke? Den har aldrig set før. Så stiller vi lige over til Kim Fuchsvans. Hvad sker der herovre? Hvad så? Hvad så, Marker? Holder du lige i næsen, eller? Nej, jeg tror lige, jeg har lidt mere sendtid. Det har du. Jeg klip tilbage, Connie. Ja, clip to back. Clip to back, back to back. Ja, og hvad er det? Flyverne giver os et skib, vi sender det på værftet. Og hvad er titlen på din nye sang, siger du? Ja, den hedder jo Tilbage til Lindø. Tilbage til Lindø.